Mange tror, at bumser skyldes uren hud, men det passer ikke. Bumser skyldes betændelse i talkirtlerne og påvirkes af hormoner, arv og hudtype. Ikke dårlig hygiejne. For meget vask og skrubben irriterer huden og øger faktisk talproduktionen. Huden prøver ligesom at forsvare sig, og du kan ende med flere udbrud og øm hud. Start forsigtigt 2-3 gange om ugen og øg gradvist. Og hold pauser, hvis huden bliver øm og rød. Vælg gerne en mild rens med salicylsyre, der opløser tilstoppede porer. Vask ikke mere, men vask smartere. AK Spotless Deep Cleansing Daily Face Wash er en dybderensende ansigtsvask med eksfolierende salicylsyre, der renser porerne i dybden og forebygger bumser og hudorme. Ansigtsrensen er det første trin i din daglige hudplejerrutine, hvis du har fedtet eller uren hud. Tag 1-2 pump i hånden, masser det ind i ansigtet og skyld af. Bruges morgen aften.